godt have et. Du får 3. 10. Ikke Jeg er noget nødt til nøgle. at tage straffen. 10. Jeg skal have straffen, man. Giv ham den. Ti. Ikke så hårdt. Det var kun med nøglerne. En gang, 2 gange til. Du er ikke noget med Sådan nøglerne. er konsekvenserne. Jeg Ikke skal have engang straffen. Og du skal ikke søge igennem. Det var efter din sko. Du er nok til at få nøglen. Du kan få med den her, hvis du kan lade mig hive så meget. Nu skal jeg slå dig med Hvis du kan lade nøglerne i mig hovedet. hive, så får du kun med den her. Næste gang er det på Nebo. Det var noget med det der. Det er en mere, mand. Ja, er det med nok? Det er ikke med nøglerne, det er kun med den her, det lover jeg. Er du klar? Det er med mig. Det er med hele showet. Vend nu røven til at holde din hoved. Der var meget lidt navn hele tiden. Vil du røre til din kæde? Ja, du skal bare holde dit... Vend nu hovedet. Nej. Er der sol? Vend nu hovedet, mand. Vil du efter sol? Nå, okay. Vend røven til. Vend røven til. Det Så er det værd med at komme. fordi du laver alt det ballade der, det er den der. Du er ikke bare høre efter. Ikke Du er igen. væk. Det var den ultimative straf.